Hej. Det her, det er Øresund. Og lige her plejede Vejlaget Skolebakkens badebro at være. Den er væk. Isen tog den i vinters. Vi skal have en ny. Når vi leverer badebroer, så kan man gøre det på to måder. Enten så laver vi det hele, og altså leverer en nøglefærdig bro, eller også så kan kunden være med for eksempel til at måle vanddybder i broens længde, inden vi kommer. 90 cm. Eller for eksempel bære brodele ned til monteringsstedet. Det ligger der også lidt arbejde, eller kan ligge lidt arbejde i. Værsgo. Her er så 2.214 kilo badebro, og det har I weekenden til at bære ned. Okay. Det er bare super. Ja. Det kræver selvfølgelig, at man kan tage fat. De tungeste brodele vejer ca. 40 kilo. Ja, lidt for fat. På en skala fra 1 til 10. 12-13 stykker. Hvor lang tid skal I være om at sætte den op, tror du? Det bliver nok et par dage, kunne jeg forestille mig. En typisk badebro på en 20-30 meter, den tager et par dage at sætte op. Det her, det er jo en ankerdel, som ligger på bunden hele året, ikke? Og der bliver sat nogle pløkke i låsen her. Og hvor langt går de ned? Og de går enten 1,5 meter ned, eller de går 1 meter ned. Der er to forskellige størrelser. Det kommer lidt an på bundens beskaffenhed, hvor hård den er. Ja. Når vi bygger badebroen, så sætter vi broen løst op på havbunden. Vi sætter ankrene med bærestolper, med rygstykker og forbinder dem indbyrdes med bærevangerne. Og på den måde bygger vi hele broen op. Vi bygger hele broen ud og sætter den, så den står lige, og så siger I, nu står den præcis som den skal. Den har den retning, som den skal have. Og så begynder vi at banke den fast i jorden. Når vi har banket den fast i havbunden, så justerer vi højden igen, således at broen er i vatter og står fuldstændig lige. Og når vi har gjort det, så er det i princippet ikke nødvendigt at skal justere højden på den mere overhovedet. Heller ikke selvom at bunden måtte arbejde. Vi kan sætte op til 12 meter pløkke ned i havbunden, og det gør altså, at vores ankre er gjort utrolig godt fast, og det er der ingen andre på markedet, der kan matche. Så det er den stærkeste forankring, der findes. Man skal vælge en bro fra NBC Marine, fordi det er den bedste bro på markedet. Vi startede i 1997, der blev den første sat op, og i dag er det langt den mest solgte bro i Danmark. Og her er vi så i gang med at spænde pløkken nede på bunden, så ankerne ikke kan løfte sig. Så de skal spændes godt til, så bølger og sådan noget ikke kan slå dem af. Det sidste man skal i det her job, det er at gå til fitness og bodybuilding. Nu tror jeg, man klarer helt af sig selv her. Hvad med svømmehallen? Nej, jeg tror jeg har fået nok af vind. Så er den i vatter, eller hvad? Så den her, den ligger nede under brodækket, og den her ligger ovenpå mellem reglerne. Der er nogle vejer på broen, nogle skråstiver for at stabilisere broen sideværs. Og dine børn, de kan løbe frem og tilbage, uden at de falder ud over kanten. Det er jo en meget enkel og let konstruktion. Vi har jo skjult bærestolperne under brodækkene, så ikke de stritter op i forskellige højder. Så når den færdige bro er sat op, så har man jo en flot og enkel bro at se på. Den er smuk. Vi er den største broleverandør i Danmark, og med afdeling i Kvistgård og Middelfart dækker vi hele landet.
En hård arbejdsdag? Nej, det har ikke været så slemt i dag. Det har været fint vejr, og vandet er fladt, så det er en af de bedre. Så er broen færdig. Jeg håber, I bliver glade for den, og den kommer i hvert fald til at holde i mange år.